Nå, men David, hvad så? Får du lavet nogle knæk for nylig, eller Knæk. hvad? Ja. Indbrud. Lys. Indbrud. Nå, for helvede. Nej. Ja, hvorfor ikke? Ej! Hvad laver du? Hvad laver du? Du skal ikke slå ham. Hvad var det? Hvorfor slog du ham? Det gjorde det ikke. Det gjorde det, da du så ham der. Du stak ham en, mand. Du stak ham en lusning, så gik det. Han har cancer, du er nødt til at slå ham. Ja, det var fordi han kan være spørgsmål dengang. Jamen, havde han ikke sagt undskyld for det? Jamen, det er lige meget. Han skal stadig lige have ham på flade. Hvad, er det der, vi skal op i boksringen med? Er det der? Uden ja, våben? Kom ud, Mads, kom. Har du lyst til det, David? Ikke kraftigt med overtag. Okay, uden våben. Den, der passer over dig, den hjælper på sygehuset. Ja, det er... Ja, altså, vi har en læge, ikke? Åh, ja, det er rigtigt. Ej, hvad fanden er der låser? Nå. Okay, prøv lige at høre, gutter, jeg er dommer. Ja. Jeg kan godt lide den der lårsten, der er dommer. Ja, der må være en eller anden, der holder styr på det, det er ikke nok. Men okay, fandme godt, du har vidst, hvor det kan jeg godt lide, den der er god. Og prøv så, hvis nu at, du kommer til skade over David, så har vi jo en læge i ringen. Bare sådan. Ja, jeg står skudt i ringen, når de begynder at slås. Okay. Jeg står ude på ringen. Jeg går op og kigger med. Hvad prøver jeg her, at ringe vi? Det skal være en færre kamp, ikke nogen våben. Mogensen, har du stadig din kniv på dig? Jamen, jeg bruger den ikke. Ser jeg den i ringen på et eneste tidspunkt, det gør? Ja. Så bliver du disket, når du ser. Så tager jeg pistolen frem, og så... Og på det her, skal vi lave en færre, skal vi lige lave en, når der bliver sagt, elefant, det gør? Ja. For enten dig, David, eller for ham, ikke? Så stopper kampen. Elefant! Okay, let's go! Gør i gang! Kom nu! Kom nu for Delman, Mo for pokker! Ej, ikke hvad laver du, for ringen, man? Ikke uden for ringen! Kom nu, Mo for pokker! Mo! Kom, ja, kom så, ja, og den der, og den! Ej! Kom nu! Ja, kom så igen! Efter ham! Kom nu i efter ham, for pokker! Kom nu! Ej, men du hæpper sgu ikke dernede, mand! Og du er også dommer. Ej, jeg står og skulder og lege med dem, det bliver færre. Og du er også dommer, for helvede, det er rigtigt. For helvede, mand! Okay, alle stopper. For satan, mand! Ja, så må starte det godt. Sagde han noget, inden du gik ind? Sagde han ikke elefant? Sagde han ikke elefant? Okay, fanden. Er du sikker på, at han ikke er elefant? Ja, du må. Jeg synes, jeg hørte dig fandt. Jeg synes, at der var en, der sagde fandt. Men... Det var nok mig, du hørte sagt elefant. Og så lytter han ikke efter dommeren. Nej. Det er de to, der skal sige elefant. Det er ikke mig. Nå, jeg troede, at dig skulle sige elefant. Nej. Fordi jeg kan jo ikke vide, hvor meget David godt kan holde til. Jeg kan ikke vide, hvor meget Magnus Mogensen kan holde til. Så det er jo dem her oppe i ringen, der skal sige elefant, og når de siger elefant, så skal kampen stoppe. Ja, men så skal vi lige en tur på sygehus med ham. Jeg kører afsted med ham nu. Ja, gør det. Ja, jeg følger dig ud, du. Er det godt bokset? Nå, du er pisse god til boks. Fuck, du er god til boks. Dig skal vi fandme med, det lost. Hvor er din bil? Er din bil den der? Ja. Okay. Er det en ny bil, du har fået? Ja. Nej. Han fik kun indleveret nogen slag, altså. Ja, for helvede, mand. Ikke kraftigt. Kæft, jeg troede, han kunne noget, mand. Ja, det tror jeg. Altså, han har jo taget kofod herop. Der var en dag, kofod, han var oppe og spørgte bare. Så tog han sådan en ring, han var bare totalt klar. Han fik lov til at bruge knibbel eller andet muligt. Jeg kan godt love dig for, det kunne han finde ud af. Jeg fik lige en ny sms, hvad var det for?